Selv når vi ikke kan sikre vores patienters overlevelse, så kan vi jo skabe liv og håb for patienter eller mennesker i nød. Neuroanestesiologisk overlæge Thijs Jansen har sagt ja tak til at gennemgå et typisk organdonationsforløb for os, for at sikre, at vi kan blive bedre. Der er 400 mennesker i Danmark på venteliste til organdonation. I 2020, hvor der blev gennemgået 124 organdonationsforløb, 18 patienter døde på venteliste. Så der synes at være behov for yderligere organdonation i Danmark, og derfor er der nedsat en arbejdsgruppe i Sundhedsstyrelsen. En ekspertgruppe, hvor neurokirurgisk overlæge Niels Agerlin er deltager og arbejder med emnet donation ved cirkulatorisk død. Det er noget, der meget snart bliver vores hverdag. Så velkommen til Niels Agerlin, som nu vil opdateres på de organisatoriske, strukturelle og kliniske udfordringer. Det bliver jo snart obligatorisk at stå her. Men velkommen tilbage. Velkommen tilbage efter en god frokost, en god bolle, et æble og lidt chokolade. Så nu er I friske, men I skal jo lige være opmærksom på, at jeg er ganske om få sekunder og minutter, så indtræder den her postprandiale hypoglykemiperiode, hvor jeres bevidsthedsniveau vil falde. Og måske for nogen falde så langt ned, at man kunne få mistanke om I rent faktisk er hjernedøde. Og det ville jo være rigtig ærgerligt, fordi så ville I gå glip af foredraget her. Men mest af alt, så ville I jo også kunne risikere at miste nogle organer. Nå, men jeg skal fortælle jer lidt om, hvordan status er omkring donation efter cirkulatorisk død. Men jeg kan ikke lade være med at komme ind på lidt mere historik omkring donationsforløbene. Det er sådan, at vi har en national målsætning i Danmark for organdonation, og den hedder, at alle, som vil og kan donere deres organer, når de dør på hospitalet, de skal have mulighed for det. Og det vil sige, at det er jo det er grænsende til at være en patientrettighed at kunne donere sine organer, hvis det er det, man gerne vil. Det er i hvert fald det, vi skal arbejde for. Og den holdning har jo ændret sig fra vi startede der i omkring 1990 med organdonation, hvor de fleste, der skulle ind og tale med pårørende omkring organdonation, synes det var et ubehageligt overgreb på de pårørende i sådan en situation her, at skulle også spørge om det her. For var det ikke galt nok i forvejen? Så det har ændret sig fra at være fornemmelsen af et overgreb til faktisk at være et tilbud, for at vi kan gøre, hvad vi kan, for at patienten eller de pårørendes ønsker kan blive opfyldt. Og det har også betydet, at vi går til patienten på, eller de pårørende, på en anden måde. Fordi det her, det er faktisk noget, vi skal, noget vi bør, og noget vi skal gøre, fordi at de pårørende i mange situationer ser en form for mening midt i den meningsløshed, der ofte er forbundet med et alvorligt sygdomsforløb på intensiv. Det gælder jo selvfølgelig alle alvorlige sygdomsforløb, men ikke mindst også her, hvor det ender der, hvor patienten ender med at hjernedø. Det er sådan, at vi har for øjeblikket to dødskriterier i Danmark. Døden kan stilles på to måder. Dels ved uoprettelig ophør af åndedræt og hjertevirksomhed. Det er det, vi kalder hjertedødskriteriet. Det har vi jo haft i rigtig mange år. Og så er det uoprettelig ophør af al hjernefunktion. Og vær opmærksom på, at det er al hjernefunktion. Det er lidt vigtigt, at vi i Danmark har hele hjernedødskriteriet. Der er nogle få lande i Europa, der har hjernestammedødskriteriet, hvor det kun er hjernestammen, der skal være død. Og man kan jo sige, at hvad skal man bruge storhjernen til, hvis ikke den er i stand til at fungere og få kroppen til at fungere og ikke er bevidst, fordi den centrale del af hjernen ikke fungerer.
så hjælper det ikke, at pandelapperne de kører lidt aktivitet, for det kan ikke bruges til noget. Men det er jo altid sådan lidt svært at få defineret på den rigtige måde, så de fleste lande, og ikke mindst også Danmark, vi har helhjernet dødskriteriet. Det kan vi lige vende lidt tilbage til i forbindelse med det her. Det der med at stille en diagnostisere en patient som død, det har jo gennem årene været lidt vanskeligt. Det var realiteten først, da vi fik hjernedødskriteriet, at vi blev helt sikre på, at vi gjorde det rigtigt. Hjernedødsdiagnosen er vel i mine øjne en af de mest sikre diagnoser, vi overhovedet kan stille. Jeg har lavet rigtig mange hjernedødsundersøgelser, jeg har aldrig været i tvivl om, at patienten var død. Der ligger noget historik op til, som vi skal kende. Der ligger noget patologi op til, vi skal kende. Der ligger nogle reaktionsmønstre, der ændrer sig, vi skal kende. Og så ligger der de endelige undersøgelser til sidst, som er fuldstændig umulige at imitere anderledes. Det kan ikke være patienten selv, der imiterer, hvordan reaktionerne er. Det er nogle fuldstændig uigenkaldelige reaktioner, vi undersøger. Så der er ingen tvivl overhovedet om det her. Og det er dels den kliniske undersøgelse. Er der usikkerheder, fordi man for eksempel kunne være en patient, der var forslået, men det kan være svært at se, hvordan reaktionerne for øjnene er, jamen så laver man en arteriografi for at se, om der er opløb i kraniekassen. Og der er også nogle andre situationer, hvor det er nødvendigt at gøre. Men hjernedødskriteriet, det blev så indført i 1990, fordi vi egentlig gerne ville have mulighed for at kunne donere nogle flere organer end bare nyrerne. Vi har tidligere, før kriteriet blev indført, kunne donere nyrerne, fordi nyrerne ikke er så følsomme for den her anoxiske periode, som opstår fra hjertet og holdt op med at slå, til man kan nå at få taget organet ud. Men det er altid sværere med hjerte og på det tidspunkt også lever og lunger. Og det betød så, at man indførte det her hjernedødskriteriet for at få nogle flere organer til rådighed til de patienter, som jo er fuldstændig dybt afhængige af at overleve ved at kunne få nogle nye organer, eller ved at få et liv, som de kan holde ud, i stedet for eksempel at skulle gå i en dialyse 4-5 gange om ugen. Vores antal af donationer har jo ændret sig heldigvis. De er steget. I kan se her, hvordan er vi fra 2011 og årene frem lå på omkring 75, og sidste år nåede vi op omkring 124 donationer. Så det er jo en flot stigning. Men som Jørgen også sagde, der er stadigvæk folk på ventelisten, og der er desværre også stadigvæk folk, der dør på ventelisten. Og hvad er det så for nogle patienter, vi skal holde øje med? Fordi det er ikke bare de her unge mænd, der kører galt, som bliver donorer. Det er faktisk et fåtal. Det er langt overvejende ældre mennesker, som jo får de her spontane hjerneblødninger, som ender med, at de er så store, at man ikke kan redde dem, og er så store, så de forhindrer blodet i at løbe op til hjernen. Men der kan selvfølgelig være mange grunde til, at man kan ende i sådan en alvorlig situation her. Men vi skal huske, at omkring halvdelen af de patienter, der i 2020 donerede, de var over 70, nej, over 60 år gamle. Og den ældste var faktisk for 2 år siden 92 år. Det er sådan, at nyrerne, hvis de bliver transplanteret over i en ny krop, kan leve op til 140 år. Og det samme i nogen udstrækning også for leveren. Så det er jo sådan set for recipienterne af organerne godt, at vi er i stand til at øge det her, men vi mangler alligevel nogen. Og det vi nogle gange kommer ud for, det er, at en patient med en ganske alvorlig skade på hjernen, som her for eksempel med en stor blødning efter et uheld, man kan se, hvor meget den fylder. Man kan se, at midtlinjen er skubbet helt over. Det her, der ligger der et dræn, vi har forsøgt at skabe noget plads med. Men hele forløbet her, kan man sige, den her hjerne, den fungerer ikke længere. Til gengæld så kan man se, at hvis man ser et sagittalsnit, at der er faktisk stadigvæk forholdsvis god plads nede i fossa posterior.
Der er ikke umiddelbart udsigt til, at til trods for skaden er så voldsom heroppe, at hjernestammen ender med at blive presset så meget, at man hele hjernen dør. Der er nok ikke nogen tvivl om, at store dele af storhjernen på nuværende tidspunkt er døde og ikke fungerende. Og der er sådan set nogle af de patienter, hvor man kan sige, jamen, men hvor er det ærgerligt? Patienten overlever ikke. Patienten dør af det her. Det er der ikke nogen som helst tvivl om. Patienten kan ikke leve videre med det her, fordi alle de styrende funktioner er væk, men der er stadigvæk en lille rest tilbage i hjernen, som viser sig at være i live, og derfor så bliver vi nødt til at slukke for behandlingen, og vi kan ikke gå videre med et donationsforløb på grund af de her reaktioner nede fra de dybere dele af hjernen. Og det har jo så betydet, at man flere steder i Europa har begyndt at indføre det, der hedder donation efter cirkulatorisk død, DCD. Og så synes man også, så var der også nogle politikere i Danmark, der synes, nu skulle vi også have indført hjertedødskriteriet i Danmark. Nogle af dem var man ikke klar over, at det er det, der har fungeret hele tiden i princippet. Men det er også lige meget, fordi dem om det. Der er i hvert fald kommet politisk flertal for, at vi skal tage det her op. Der skal ikke noget lovgivning til det, for vi har altid måttet det. Men man har ikke gjort det, fordi det kræver sådan lidt specielt setup, og vi har egentlig haft fokus på donation efter hjernedød i Danmark. Så det er ikke fordi, der er lavet nogen ny lovgivning. Der er bare ligesom lagt op til, at nu skal vi fokusere på det her. Og man har jo erfaring med fra andre lande, at de lande, som har indført DCD, og vi kan se dem her med orange, at der er altså faktisk nogen, hvor en ikke lille del af deres donationer kommer fra DCD-forløb. Og vi kan se her, hvordan Danmark ligger midt i det hele, og vi vil jo i realiteten godt rykke lidt op ad rangstigen her, hvis man kan kalde det rangstigen, men i hvert fald lidt op, så vi får lidt flere donationer. Vi ved jo principielt ikke, om dem, der har mange donationer efter cirkulatorisk død, de rent faktisk har dem på bekostning af donationer efter hjernedød. Det er i hvert fald noget, vi absolut vil undgå i Danmark, fordi det betyder, at der kommer færre organer ud af det. Som det er nu, så har vi ca. 3,5 organ i gennemsnit per donor, og det er meget højt i Europa. Det kan vi godt være glade for, selvom vi måske ikke er så glade for vores lidt lavere donorrate som sådan. Men det ville være kedeligt, hvis vi konverterer hjernedøde til hjertedøde, fordi så får vi færre organer ud af det. Organerne er jo lige så gode, kan man sige, fordi man tager kun organerne ud, så frem de er gode nok til at transplantere sig. På den måde skal man være tryg nok ved det. Men der blev så nedsat en arbejdsgruppe under Sundhedsstyrelsen, og den havde det første møde i september 19. Selve den her folketingsudtalelse kom lige inden sommerferien i 19, og så blev der nedsat en gruppe, og som I kan se her, er der mange i gruppen, og det er sådan set nødvendigt for at få en stor bredde. Den er dels repræsenteret ved patienter, eller ikke patienter, personer fra Sundhedsstyrelsen, så er der personer fra de forskellige faglige selskaber, og så er der personer fra de fire store hospitaler i landet. Når jeg siger store hospitaler, så er det fordi de hospitaler, som har neurokirurgi, og som traditionelt set har været de fire universitetshospitaler nu, begrebet universitetshospital bredt sig mere ud, og godt nok for det. Det har været en lang proces, og det har det af flere grunde. Ikke mindst fordi, at vi som neurokirurger har været vant til den her meget, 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 meget sikre hjernedødsdiagnose, som har også i vores øjne nogle gange har været lidt rigid, for har der bare været en lille smule opløb af lidt kontrast i karotis interkranielt, så har det sådan set talt imod, at vi kunne bruge patienten som donor, eller at patienten kunne donere sine organer, fordi så har det ikke opfyldt de kriterier, der ikke må være indløb i kraniet. Selvom det ikke var tale om en i gennemblødning. Så vi er vant til en meget rigid diagnose her. Og nu kommer vi pludselig i en situation, hvor vi skal måske diagnostisere patienten ud fra et hjertedødskriteriet, og det har været en lille smule sværere at gøre gennem tiden. Og det ved vi, fordi at
1871 kom den første lov om ligesyn, og den kom, fordi at man var bange for, at patienter kun var skindede. Og det er jo udtryk for, at det her hjertedødskriterie, det er så lidt sværere at have med at gøre. Lidt interessant i øvrigt i den lovgivning, der er der i paragraf 1, styk 2, står, at man ikke må fjerne patienten fra hjemmet, før der er gået 6 timer. Og det indførte man for 150 år siden, er det jo faktisk i år. Og det er lidt sjovt, fordi den der 6 timers regel, den er jo fulgt videre med vores 6 timers rum, som nu ikke hedder 6 timers rum, men intervalstue, men fungerer jo faktisk som 6 timers rum. De 6 timer er også gået videre i hjernedøds, hvad skal man sige, vejledningerne, som blev lavet i 1990, hvor der skal være gået 6 timer fra patienten bliver uigenkaldelig bevidstløs og ophører med vejrtrækning til, man må stille hjernedødsdiagnosen. Så det er lidt sjovt. Der er meget historik i det her. Men det er udtryk for, at det her hjertedødskriteriet, det er altså lidt svært at have med at gøre. Man vil godt have en masse sikkerhed, og det kan vi ikke. Vi står op imod et forløb, hvor hvis vi vil vente på de sikre dødstegn, jamen så er det jo udtryk for, at organerne er gået til. Hvis vi skal have meget, meget, meget friske organer, så kan vi risikere, at patienten ikke er død endnu. Og det her, det er noget med minutter. Så vi har skulle finde en, hvad skal man sige, en måde at beskrive det her på, som er fuldstændig åben og beskrevet, og fagligt forsvarlig. Og det er det, der har taget tid. Men vi arbejder på det. Og omkring 1. november, så kommer der, er vi tættere på en vejledning, fordi så skal vi have godkendt det, der er. Så mangler der nogle procedurebeskrivelser for, hvordan de enkelte specialer mener, de skal håndtere patienten. Der er dog noget, der er sikkert. Og det er, at der er 4 hospitaler, som er blevet udpeget til at være de hospitaler, som det her kan varetages på. Og det vil nok være i flere år frem. Og det er de 4 hospitaler, der har neurokirurgiske intensivpatienter liggende. Og det er det, fordi at den skade, patienten skal have for at kunne også indgå i DCD-forløb, det skal være en udtalt hjerneskade. Dog ikke så udtalt, at patienten er hjernedød, for så indgår man jo selvfølgelig som hjernedød donor, og ikke som DCD-donor. Men det skal være den, der er udløsende faktor for, at man ophører et uafvendeligt døende forløb og ophører behandlingen med det. Og man tænker lidt, og jeg kan ikke komme ind på nærmere med intervaller og tider og så videre, fordi der er ikke noget, der er endeligt endnu. Men det ville være forkert at komme til at sige noget, som så ender med at blive lavet om. Men hvis vi nu ser et normalt forløb her med en patient, jamen, så har vi en patient, hvor den kurative behandling pågår. Det er ønsket om at få helbredt patienten. Det, der så sker, det er, at behandlingen vurderes udsigtsløs og stoppes. Man skal så også være sikker på, at der også på det her tidspunkt, hvor man går videre i den her retning, også er et samtykke. Vi skal have vurderet, om hvorvidt organerne er egnet til donation, om patienten måske har en anden sygdom, der gør, at man ikke kan bruge organerne i risiko for at overføre sygdomme til recipienterne, og det skal også være sådan, at organerne har en funktionalitet, en kvalitet, som kan bruges hos recipienterne. Jeg beklager, jeg bliver nødt til at kigge der, men det står så småt, det jeg har skrevet der. Det håber jeg ikke, det står så småt for jer her. Så laver man et behandlingsstop, det vil sige, at man går fra den kurative behandling til en palliativ behandling, hvor man stopper respiratoren. Man behandler selvfølgelig palliativt smertestillende osv. Og det er her, hvor der også er nogle balancer, hvordan gør vi så det her, fordi man skal jo ikke komme til at give så meget smertestillende, at man fremskynder hjertestoppet. Til gengæld skal man heller ikke give så lidt, at patienten lider. Og der er nok lidt tendens til, at det er det sidste, fordi man vil være for forsigtig. Og det er der jo ingen, der er tjent med, kan man sige. Så det skal der også laves nogle retningslinjer for. Så afventer man cirkulationsstoppet, og så registrerer man cirkulationsstoppet. Og det gør man ved, at der ikke er nogen
pulsativ kurve på en A-kanyle som udgangspunkt. Det kræver selvfølgelig, at man har en fungerende A-kanyle, men alt det her, det er sådan noget praktisk, der skal være styr på. Så indleder man på det tidspunkt en periode, der hedder no-touch-perioden. No-touch-perioden, det er den periode, hvor man... afventer en eventuel autoresuscitation. Vi ved, at hjertet godt kan sætte i gang igen efter en vis periode, men man ved også, at efter en vis periode, så sker det ikke længere, det der er erfaring med. Og uden at røbe for meget, så ligger den nok omkring 5 minutter. Den grund til, at jeg tillader mig at sige det, det er, at den er nok relativ enighed om, at den ligger på omkring 5 minutter. Og så diagnostiserer man døden på den måde, den nu skal gøres, og det kommer også i vejledningen. Og det er ikke en hjernedødsundersøgelse, for det kan man jo ikke lave, men det er noget, der sådan, på en eller anden måde har en vurdering af, om hjerte og lunger fungerer, og om noget af stammen fungerer, hjernestammen fungerer. Og så skal patienten køres på operationsstuen. Operationen startes efter en given periode, og der er 2 måder at gøre det her på aktuelt. Det er det, der hedder rapid procurement, hvor man skynder sig at operere organerne ud, mens at cirkulationen er stoppet. Og så er der en metode, hvor man laver en regional normoterm perfusion, hvor man perfunderer de organer, der skal tages ud, uden at perfundere hjernen. Det her har været et kludet for os at beskrive, at vi må ikke perfundere hjernen, fordi så hindrer man jo, hvad skal man sige, betingelserne for den dødsdiagnose, der er lavet tidligere. Fordi der nok er stadigvæk en aftagende, altså dødsprocessen i hjernen er ikke færdiggjort inden for de her korte minutter her. Så en reperfusion af hjernen vil modsige den diagnose, der er stillet tidligere, fordi man ligesom griber ind. Og det er ikke tanken, man skal gribe ind ved hjertedødskriteriet, for det er jo meningen, at processerne skal kunne få tid til at blive gjort færdige. Og det, der ikke ligger fast endnu, det er, hvordan er vi ledes med personale? Hvordan skal de undervises og få i tale sat det her over for de pårørende? Hvem skal tale med de pårørende om det? Hvem skal tale omkring behandlingsstop? Hvem er det de samme, der skal tale omkring donation? Hvem skal diagnostisere døden, og hvem skal foretage operationerne osv. Og alt det her, det er ved at blive klarlagt nu her. Der har i nogle lande været sådan, at det ikke må være den læge, som taler om behandlingsstoppet, som også kommer ind og taler om donation. Det vil vi synes i Danmark er lidt akavet, at der pludselig bliver et skift i setup'et, hvor vi har tiltro til, at vi rent fagligt, ligesom vi også gør ved hjernedødskriteriet, taler med de pårørende som dem, der ligesom står for behandlingen af patienten, og man har opbygget en faglig fortrolighed og en faglig ekspertise over for de pårørende, som gør, at de pårørende forstår, hvad der sker, også i det her tilfælde. Hvor skal patienten være? Skal det hele foregå på intensivafdelingen? Skal der laves specielle rum, hvor man afventer cirkulationsstoppet? Og skal det være i et specielt rum, eller skal det være en på operationsstuen, og hvor skal de pårørende være henne i forløbet, hvor lang tid skal de være til stede, i hvilken fase, og hvordan man med afskedsritualer. Og så kan der være lokale forhold, der gør sig gældende her omkring afstanden fra det ene til det andet her. Så det er ikke det, vi skal i gang med, og jeg forventer måske, det er ikke sikkert, det bliver til næste år, det kan være, det bliver i 23. Der er en masse logistik, der skal i gang her. Men hvad siger så de pårørende? Og der vil Theis præsentere. Tak. Tak, Niels. Ja.